Hej, vi hedder... Nå, nej, det gør vi så ikke nu. Vi hedder... Ja, han hedder Arm. Ja, vi skal have det her chili. Jeg tager den røde, som er den stærke. Han får den orange, som er den milde. Nå, nu ikke. Nå, ja, det er så lige meget. Vi laver det lige om. Han får en stærk en. Og jeg skal altså have den her lille krabat. En habanero. Og så vi lige kan se det. Så står der altså på pakken, men i det lys, vi skal lige lade lov at blive ned. Rød og habanero. Ja. Og vi skærer det lige ud her. Vil du have bunden eller toppen? Han får en bund. Vi måler lige efter, hvor stor min er. Og jeg kan allerede fornemme den. Okay. Her har vi den. Og ja, han. Hvorfor fanden ligger på filmen? Og nu skal de døbes. Hør de den? Det er tilladt for Kenneth at gøre det der. Og du siger bare til, når du er klar. Klar? Ja, ja. 1, 2, nu. Tyk. Perfekt. Det er bare så ikke så sat. Pyt med det. Ved du hvad? Min var ikke så stærk, så jeg tager lidt af denne her. Nu hvad? Jeg fik en harmonieret chili. Nå. Og det var den her lille. Jeg snød. Jeg gør det aldrig mere. Jeg har fået en abonnero. Det gør det værre. Yeah.
Hej, hej. Hej, hej. Ja, vi gjorde det. Ja. Efter at have spist en habanero chili, og den næste stærkeste chili i pakken her, som er den der orange fresno. Jeg tog da lidt sådan et stykke af den, ikke? Og den habanero chili er sindssygt stærk. Og nu er der kun de gode tilbage. Det er heldigvis de der lidt mere sødlige chilier. Men... det skal I ikke gøre. Det er... nu kan Pavel altså til. Jeg ved godt, Chili Claus, han gør det meget, meget bedre end os andre. Men han er jo vant til at spise chili. Han er startet lidt forsigtigt og vender sig efterhånden til det. Bare når man tænker på fuber. Og det her, det bliver klippet sammen i en film, ikke? Og aldrig drikke en helt liter kold skål bagefter. Det er lidt bedre med mælk. Det skal være iskoldt mælk. Og behold det i munden, når du kører hovedet rundt. Og selv 79 siger tak. Og min fætter, som var med her, Kasper Stormer Hansen. Han er ikke så glad for at blive filmet. Han er en kujon. Og jeg hedder Kenneth Hansen. Er det bjerg. Altså Kenneth er det bjerg, ikke også? Men min Facebook er Kenneth Hansen. Nej.